Og vi bliver lidt i det opfindsomme hjørne, for Ikast By blev for nylig en skulptur rigere. Det er billedhuggeren Bjørn Nørgaard, der står bag, og skulpturen den kan man fremover se på pladsen foran byens kirke. Hvor Herre bevares var med, da skulpturen blev afsløret. Uden for Ikast Kirke står nu en skulptur, lavet af billedhuggeren Bjørn Nørgaard. Vi vil gerne have noget kunst uden for kirken, og som kunne binde kirken og byen sammen. Hele skulpturen er bygget op typologisk. Altså, det den står på soklen, det er egentlig en davidsstjerne, der falder ned på jorden, sådan det er konstrueret. Selve kapellet består af to rum. Det yderste rum i bronze, det er senere fra det gamle testamente, og så lidt senere fra politiske og historiske begivenheder omkring os. Og indeni er et rum i rustfristålen, og det fremstiller scener fra det nye testamente, og så med ting, vi har set i dagens avis. Så det er både en typologi mellem det nye og det gamle testamente, men det er også typologier imellem det åndelige og det sekulære rum, og hvordan de ting fletter sig ind i hinanden. Og så er det sådan, at reliefferne kan ses fra bagsiden. Det vil sige, at relieffet udenpå, det kan ses fra bagsiden indefra. Og relieffet indeni, det kan ses på bagsiden udefra. Og bagsiden af relieffet om det gamle testamente er forgyldt og spejler sig i det nye testamente. Så og man kan jo vælge at se det indefra og udefra, eller udefra og indefra. Så huset rummer nærmest en labyrintisk måde at blive tolket på. Prisen er 6,7 millioner, men alligevel er der tænkt nøje over finanserne. Vi har fået penge her til skulpturen fra fonde og firmaer og banker og sådan noget. Og vi har ikke brugt en eneste kirkeskattekrone til det her.